Efter 30 år som sognepræst her ved Roskilde Domkirke har Poul Ufo Christiansen valgt at gå på pension med udgangen af november. Det er klart, efter et virke i netop Roskilde Domkirke og i så lange periode, går der mange tanker igen efter mødet med så mange mennesker i såvel sorger som glæder. Jeg har set, du har udtrykt i forbindelse med dit virke her i Domkirken, at du betragtede det som en fantastisk rejse. Jeg vil gerne tale lidt med dig om, hvad du mener ved, at det har været en fantastisk rejse. Jeg vil gerne sige velkommen til dig, og tak for det, du tager dig tid til at tale med os. Nu sidder vi jo så her i Roskilde Domkirke. Og hvad betyder det for dig, netop Domkirken? Jamen altså, Roskilde Domkirke har jo haft en kolossal betydning for mig igennem de her godt og vel 30 år. Og noget af det, der har... Jamen, jeg kunne jo virkelig tage mange ting frem her. Det har jo først og fremmest været mødet med så mange fantastiske mennesker. Mødet som mellem præst og menighed, mellem præst og dem, som har haft et særligt behov for at møde præsten i forbindelse med livets overgange, ved dåb og ved konfirmation og ved bryllup og ved bisættelse eller begravelse. Det er jo sådan nogle knudepunkter i livet, hvor vi på en særlig måde kommer meget, meget, meget tæt på det, der har betydning her i livet. Og der har jeg så kunne gå med, gå et skridt, gå nogle meter, for nu at sige det sådan, sammen med nogle fantastiske mennesker. Og der har virkelig været, hvad skal vi sige, jeg har været hul igennem, fordi når der virkelig er noget på spil i livet, jamen, så er det et felt, hvor der er rart at være, selvom det kan gøre ondt ind imellem. Jeg kunne godt tænke mig med det samme i forhold til det, du siger der, netop spil i livet. Altså, nogle gange så er kirken jo sådan abstrakt for nogle mennesker, men skal der en eller anden særlig lejlighed til, at man ligesom føler, at der kan jeg bruge kirken? Ja, altså vi havde jo en tidligere biskop, Jan Lindhardt, der var meget, meget opmærksom på det der med, at kirken giver anledninger til at gå i kirke. Jeg ser jo meget, meget gerne, at folk går i kirke om søndagen og deltager i højmessen eller i 17. gudstjenesten. Men jeg er helt opmærksom på, at for rigtig mange mennesker, der skal der en særlig lejlighed, en særlig anledning til for at gå ind over kirkens dørtærskel, som jeg jo i øvrigt gerne vil være med til at gøre så lav som muligt. Men lige netop der, hvor der er noget helt særligt på spil, jamen altså, der er der virkelig god mulighed for en meget dyb, nærværende samtale, et nærværende samvær, hvor vi når ind til noget af det aller, aller væsentligste her i livet. Nu er det her jo en særlig dag eller udsendelse for dig, fordi du valgte jo at blive præst, men ikke helt lige efter din skolegang. Hvordan var din barndom og din opvækst? Ja, man kan sige, at jeg er jo ikke gået det, der hedder Kongevejen, den lige landevej, lige vej til præsteembedet. Jeg har været rundt omkring mange kringelkroge inden da. Det er der nu en del andre, der også har gjort. Men faktisk burde jeg jo gå Kongevejen, fordi jeg er præstesøn i det nordjyske, i en lille fiskerby, der hedder Aså, oppe i Østvendsyssel mellem Sæby og Hals. Men jeg må nok sige, at det der med kirken, det var absolut ikke noget, der berørte mig som sådan, eller noget, der trak i mig som en mulighed for en vej for mig. Jeg havde heller ikke i virkeligheden skolemæssig baggrund for at gøre det. Men jeg tror mange gange, når der sker en ændring i ens liv, så sker det i samværet, i mødet med et andet menneske. Det er ofte i det der møde, der sker ændringer. Og sådan et møde fik jeg på et tidspunkt med en ung mand, som blev min nærmeste ven i mange år, inden han, ja, helt forfærdeligt blev dræbt ved en trafikulykke. Men han var med til at vise mig nogle nye åbenheder, muligheder,
for at se kristendommen som noget, der var relevant. Og det betød så, at jeg tænkte, okay, måske havde jeg egentlig forestillet mig, at jeg skulle, jeg er udlært tømrer, måske skulle jeg være arkitekt. Det kunne også være meget, meget spændende. Men det møde gjorde, at det ændrede mine planer. Så jeg måtte starte helt forfra med at tage realkursus i København, studenterkursus, og så på universitetet og læse teologi. Og det var helt vanvittigt spændende at gå derind. Jeg var allerede der gift og havde 2 børn, og blev nødt til at disciplinere mig, sådan at det blev et så kort studium som muligt, men jeg kunne have været derinde som en endnu og været evighedsstudent på universitetet, for det var så spændende. Men jeg kom meget hurtigt igennem studiet, og så blev det så Roskilde, hvor jeg absolut har haft nogle fantastiske år. Men det, jeg tænkte, da jeg nu læste det, det var, forældrene havde jo så alligevel ikke så stor indflydelse på dig, så de sagde, du skal. Jeg var meget, om jeg så må sige, selvstændig. Og den træning, jeg fik, var ikke nok til at holde mig på det der spor, som de måske ønskede. Jeg vil hellere spille fodbold i ASO Boldklub søndag formiddag, for at gå i kirke. Og der var sådan en lille kamp derhjemme, om det blev fodboldholdet eller præsten og kirken, der vandt. Det var meget ofte fodboldholdet, der vandt. Mens du læste, så var du jo meget engageret i socialt arbejde. Ja. Var det det, der var dit mål med at læse teologi, at du ville den vej? Altså, jeg har i hvert fald altid haft det som en helt klar ledetråd, at en sand kirke, det er også en kirke, der rækker hånden ud til mennesker, der har noget på spil, mennesker, der kan være i nød, og hvor kirken har noget helt særligt at byde, og også har nogle ressourcer. Så jeg har altid været opmærksom på, at det er altså ikke nok at stå og holde fine prædikener i Roskilde Domkirke, men det er at møde mennesker i øjenhøjde, der hvor de er. Det kan være en enlig forsørger, der fuldstændig fortvivlet sidder ved sit køkkenbord og ser en stor papkasse fyldt af uåbnede rudekuverter, og ikke aner, hvad hun skal stille op med sit liv. Jamen, så handler det jo om at få åbnet de der rudekuverter og få lidt orden i kaos og gå et stykke vej med sådan en person. Og så kunne jeg jo nævne, ja, utallige eksempler. Kirken skal også være der, hvor mennesker er, og ikke kun inden for kirkens tykke, beskyttende mure, men derude, hvor alt er på spil, og hvor der virkelig kæmpes. Da du så havde virket et par år eller lidt på forskellige fronter, missionsselskabet, så kom tidspunktet, hvor du søgte her til Roskilde. Hvad var ligesom din indgangsvinkel til at søge stilling her ved Roskilde? Ja, ved du hvad? Altså faktisk var jeg jo 2,5 år i et foretagende, der dengang hed det Danske Missionsselskab, inden jeg kom til Roskilde. Det hedder nu Danmission, og man gør det samme. Jeg var ansat til at være med til at finde folk, der kunne rejse til Afrika og Asien som læger, sygeplejersker osv. Men på et tidspunkt blev det lidt for meget for familien med alt det der rejseaktivitet. Vi skulle ligesom finde et sted, hvor vi kunne være og høre til med børnene og det hele. Og så kom der et stillingsopslag af Roskilde Domkirke. Og min kone, hun tænkte, Roskilde, det er godt nok langt væk fra København. Hun havde engang været på en studietur til noget, der hedder Sankt Hans, hvor de kørte med bus i timevis, havde jeg sagt, fra stationen frem til det der. Og Roskilde Domkirke måtte jo ligge i nærheden af det. Altså, nå. Men det endte jo altså, det kunne blive en meget lang og virkelig også meget morsom historie. Men det korte og lange er i hvert fald, at det endte med, du er da en kæmpe idiot, hvis du ikke søger Roskilde Domkirke. Og det gjorde jeg, og så fik jeg det. Og det var jo en sand glæde, og har været helt vildt spændende at være her igen mere end 30 år. Da du nu startede her i Roskilde Domkirke, hvis du skal sådan beskrive, skal vi sige, arbejdet, fordi der er jo sket en kolossal udvikling. Ja. Hvordan var det sådan? Jamen altså, jeg kan næsten ikke huske år i Roskilde Domkirke, hvor der ikke har været stillaser et eller andet sted. Der har været byggeprojekter
renoveringsprojekter hele tiden, bortset fra de allerseneste år. Så det har været så skønt at se, at stilladserne forsvandt, og at vi ligesom kunne se hele omfanget af Roskilde Domkirke uden sådan noget, der forstyrrer. Men det siger bare noget om, at der hele tiden har været gang i en masse projekter. Vi har fået efter branden i 68, renoverede man jo nye tage og nyt Margrethe-spil og så videre, men der var jo nogle byggeskandaler, som vi vist ikke skal ind på her, så gjorde at meget kort tid efter måtte man i gang igen skifte Margrethe-spil ud, og vi har fået kalket kirken, vi har fået alle vores fine kapeller renoveret og så videre. Så kom der en henvendelse omkring nogle meget 10 år senere faktisk, man gerne vil give os en total renovering af det her kapel, Sankt Andreas kapel, og en ny kongeport. Jeg havde allerede inden da været med til at indrette det her kapel som en slags kirke i kirken. En lille kirke, en stor kirke. Sådan en lille, et lille stille sted, hvor man kunne finde plads til ro og refleksion, mens der virker, hvor der er masser af mennesker i hovedkirken, turister og så videre. Men efter at Peter Brandes fik mulighed for totalt og kunstnerisk udsmykke det her vidunderlige kapel, så var der jo ekstra muligheder for at bruge det til både onsdags refleksion og til fredags altergang. Altså alt sammen aktiviteter, kirkelige aktiviteter i hverdagen. Sådan at kirken ikke kun er kirke om søndagen, men også en hverdagskirke. Og vi har også dåb, en del dåb i den fine døbefond. Vi har sågar bryllupper herinde, og jeg har haft et par bisættelser herindefra, fordi folk har været glade for det her lille, intime rum, og stadigvæk var i kontakt med den store, fantastiske kirke. Så det har været en af de mange spændende muligheder for at være kirke i hverdagen, som jeg lægger rigtig meget vægt på. Fordi det er jo ingen hemmelighed. Det her, det er jo faktisk din idé. Og hvad betyder det så for dig, at det lykkes at få skabt et så smukt rum, der kan bruges som kirke i kirken? Det betyder rigtig meget. Og fordi Brandes har været så dygtig til at også teologisk gennemreflektere alt, hvad han har lavet her, så giver det en fantastisk mulighed for at tage udgangspunkt i mange af elementerne herinde og gøre det kristne budskab relevant her i en hverdagssituation. Det er utroligt dejligt at have sådan en mulighed her. Ja, for det har man jo også indtryk af, når man taler med borgerne, at de er rigtig glade for de der, hvad skal vi sige, aktiviteter ud over højmessen. Ja. For nogen kan en højmesse godt nok være en lang affære. Mange elsker højmessen, men nogen ser højmessen som en kæmpe udfordring. Og der kan, hvad skal vi sige, opholdet i små, korte, afmålte tjenester, onsdagsreflektion og så videre her, måske være en vej til også at deltage i højmessen. Men jeg må nok indrømme, at jeg har faktisk den holdning, at alt, hvad vi laver i hverdagen, har sin egen værdi. Det handler sådan set ikke kun om, at det skal pege frem mod højmessen søndag formiddag. Jeg synes, at hver eneste kirkelige aktivitet har sin egen værdi. Og så er det da fint, at man også deltager i højmessen. Men nogle gange så har man også bare brug for lige at have et lille øjeblik her til en lille refleksion. Så det har i sig selv meget stor værdi, synes jeg. En anden ting, du jo også brænder for, det er jo menighedsplejen. Ja. Hvad er ideen, eller hvad er menighedsplejens opgave? Jamen altså, som jeg vist sagde for lidt siden, så er en sand kirke en kirke, der tager det enkelte menneskes liv alvorligt. Også de mennesker, som på en eller anden måde er i en udfordrende situation. Altså det kan være, at man er i nød på en eller anden måde. Det kan også være, at det bare er, eller bare, men er en situation, hvor man har brug for lidt nærvær fra kirkens side.
også uden for gudstjeneste tidspunktet. Og der er det fantastisk vigtigt, at kirken stiller sig til rådighed. Kirken er åben for mødet med det enkelte menneske. Også uden for kirkens tykke mure, hvor alt jo er på spil i livet, der skal kirken være. Det er kirkens, en af kirkens aller vigtigste opgaver, at være der, hvor mennesker er. Ja, det er jo noget af det, du lægger meget stor vægt på, for du sagde jo også en gang til mig, at når ikke kirken, når ikke borgeren ville komme ind i kirken, så måtte vi komme ud til den. Ja. Og hvad mener du stadigvæk med det? Det mener jeg stadigvæk, at ja, det er fint, at der er så mange, der finder vej ind over den forhåbentlig forholdsvis lave dørtærskel og finder mening og værdi ved at komme i kirken. Men vi har en kæmpe opgave med at være kirke, også uden for kirkens fysiske rammer, og være derude, hvor alt er på spil. Så det ser jeg som en fantastisk udfordring. Jeg har altid gjort det, og det er jeg jo sikker på, også at mine kolleger gør. Pilgrimsvandring, hvad ligger der i det? Jamen altså, det er igen det der med at også at møde mennesker uden for kirkens tykke mure. Mange finder glæde ved også, at kirken får krop, for at sige det sådan. Altså at kirken også bliver fysisk. Og det at vandre fra en søndagsgudstjeneste måske, og så ud i Boserup Skov, gennem Kællingehaven og havnen osv. Og det ikke bare sådan er en almindelig spacertur, men en tur, hvor man gennemreflekterer nogle temaer undervejs, ude i den store katedral. Det er der mange mennesker, der finder glæde ved. Jeg tror, rigtig mange vil gerne være fysiske også, i forbindelse med det at reflektere over kirken og kristendommen. Og det er en god mulighed, som en del mennesker har fået øjnene åbne for. Så det er en sand glæde. Jeg så også, at I jo tilbyder sorggrupper både til voksne og til børn. Altså, mit hjertebarn er menighedsplejen, og i menighedsplejen har vi rigtig mange relevante aktiviteter. Sorggrupper har vi både for børn og for unge og for voksne. Og i starten kunne det være lidt svært at få etableret sorggrupper for børn og unge, måske allermest unge. Men vi har nogle rigtig dygtige ledere af vores sorggruppe, som har betydet, at der nu faktisk er ventelister til vores sorggrupper. Og det er en fantastisk mulighed, at børn og unge og voksne kommer ind i en ramme, hvor de møder nogle andre med samme erfaringer eller udveksler erfaringer om det at miste. Det er jo ikke en sygdom at miste, men sorgen kan gå hen og blive syg, for at sige det sådan, eller blive så stor en udfordring, som man ikke rigtig kan håndtere. Og der er det fantastisk at møde andre med samme problemstillinger, og så få et nyt fodfæste i livet. Hvordan oplever du de unge konfirmanderne? Hvordan er deres forhold til kirken, når de starter? Jamen, altså, der er rigtig mange konfirmander, der når de starter, siger til mig, Poul, vi ved altså ikke, om vi vil konfirmeres, men vi vil gerne lære lidt om kristendommen. Vi er lidt nysgerrige, så er det okay, at vi bare er her nogle gange og så videre. Og det siger jeg altid, selvfølgelig er I velkommen til det. Og det ender jo næsten altid med, at de alligevel bliver konfirmeret, eller bliver ved helt frem til målstregen. Og så siger de, Poul, vi står af nu, men vi synes, det har været rigtig spændende at være med. Og jeg ser det, altså jeg synes, konfirmander er noget af det mest fantastiske at være sammen med. Fordi de er så åbne og umiddelbare. Jeg synes, der igennem mine 30 år har jeg virkelig oplevet en ændring i forhold til konfirmanderne, altså, eller ændring i forhold til, hvordan konfirmanderne er meget bevidste og kan udtrykke sig og give virkelig udtryk for, hvad de tænker og føler, og de er flagrende, meget og spørgende og nysgerrige. Og det er et godt stykke vej sammen med konfirmander. Det er også en fantastisk gave til mig. Jeg kan godt love dig, at de fortæller mig mange ting, også om deres liv, som heldigvis er gemt inden for det, der hedder præstens tavshedspligt, for der kommer meget frem der. Og når jeg så konfirmerer dem et år senere,
så fornemmer jeg virkelig, at de har flyttet sig rigtig meget fra udgangspunktet til konfirmationsdatoen. Og de har set mange af dem, at kirken er også relevant for dem. Ikke nødvendigvis sådan, at de vil komme hver søndag fremover, men de ved godt, hvad kirken er, og hvor de skal henvende sig, når der er noget på spil. Hvordan ser du domkirkens betydning i forhold til byen? Jeg ser domkirkens betydning som kolossalt stor for byen og byens borgere. Uanset om man kommer i kirken eller ej, så er domkirken en juvel, kan man sige. Et pejlemærke, både fysisk og geografisk, når man kører imod byen. Men altså byens borgere indlemmer domkirken som et meget, meget væsentligt element i hverdagslivet. Så domkirken har en stor, stor betydning, og det er også et kæmpe ansvar som domkirke at være sig det bevidst og give relevante tilbud. Hvordan føler du dit eget liv i forhold til byen og borgerne og kirken? Ja, altså for mig har det altid været vigtigt at være synlig i byens liv og at tage del i byens liv, sådan at der bliver ligesom jeg har altid set mig selv som en brobygger, et forsøg på at være brobygger mellem kirken og byen. Og noget af den store udfordring her på det senere er jo, at vi er blevet meget mere bevidste omkring vores kulturarv her i kirken. Altså nu er vi jo med på UNESCO's verdensarvsliste. Og det at have en god balance mellem de turister, der kommer ind i kirken i hverdagen, oplever kirken som et turistmål, men som altså, så snart de kommer ind, bliver ramt af kirkens storhed og bliver lidt eftertænksom. Så ser jeg vores rolle som også at benytte kirkens kulturarv til også at prædike det gode budskab. Der er så meget, så meget forkyndelse i de enkelte elementer i kulturarven. Så det er ikke bare dekorationer, men hver eneste element her i kirken er gennem teologisk reflekteret. Så ja, mit mantra er, at vi skal skabe rammer for, at der kan blive mere kirke og mere kulturarv, og at de to ting hænger uløseligt sammen, og der er virkelig skabt gode rammer for, at det nok skal lykkes. For der er god vilje fra alle sider til, at kirken både er kirke i hverdagen, også for turister. Jeg har den tanke, at kirkegængere eller at turister gerne må komme ind i kirken som turister. Og så har jeg det fromme mål, at de også går ud af kirken som en slags kirkegængere. Så kirken har berørt dem, og det er godt nok, der bliver berørt af at være her. Hvis vi nu lige sådan skal se tilbage, hvis vi nu tænker på, da du startede, ja. Og så hvordan det er i dag, hvordan kan du beskrive det sådan kort? Hvordan har den udvikling været? Fordi der er jo sket utrolig mange ting. Ja, altså, ja, jeg synes godt, jeg kan fornemme en forskel i løbet af de her 30 år. Kirken er blevet et mere naturligt mødested, end de var, da jeg kom for knap 31 år siden. Det bliver mere og mere naturligt, at kirken også åbner sig for byens borgere, og at der er rigtig mange flere, om så må sige, relevante tilbud til mennesker i alle mulige livssituationer. Jeg synes, vi kommer byens borgere i møde på en meget relevant måde i dag. Det har man vel altid gjort, men jeg synes, det er blevet væsentligt forbedret inden for de senere år, hvor det kirkens placering er mere naturlig. Der bliver ofte også spurgt om kirkens hjælp og holdninger osv. Det bliver mere naturligt, at kirken bliver inddraget i byens liv. Ja, fordi jeg kan samtidig tænke på, da jeg var barn, der var det sådan ligesom, man så op til præsten, og når jeg nu sådan fornemmer i dag, det ligesom blev jævnet ud, og det harmonerer jo også med det, du siger. Ja, altså man kan sige, samtidig med, at vi arbejder for, og jeg arbejder for, at tærsklen ind til kirken bliver så lav som muligt, så bliver præstens, autoritet sådan med ærbødighed over for præsten osv.,
også væsentligt ændret, fordi vi bliver mere sådan, om så må sige, hverdagsagtige, samtidig med, at præsten har et relevant budskab, som man stadigvæk har en stor respekt for. Men man kommer mere i øjenhøjde med præsten i dag, end man gjorde i gamle dage. Og nu som et virke igennem 30 år her i kirken, har jo også blevet virket, at der er familier, du har fulgt fra dåb og så videre, altså hele vejen igennem. Det må man sige. Dem må man jo også få et særligt forhold til. Ja, altså det kan ikke undgås, at man bliver en slags familiepræst igennem de mange år, fordi man kommer igennem alle de forskellige knudepunkter og overgange i menneskers liv. Og det betyder jo, at der bliver etableret et eller andet fortroligt forhold. Et slags skæbnefællesskab, kan man sige, med masser af familier. Og det er jo virkelig værdifuldt at have sådan nogle fællesskaber, hvor man virkelig mærker, at her har vi båret sammen. Ja, så har du jo så truffet den her beslutning, og ja. Så er det jo fristende at spørge, hvad så? Har du gjort dig nogle overvejelser om fremtiden? Ja, altså nu ligger der jo nye udfordringer foran. Menighedsplejen har spurgt mig, om jeg ville være seniorkonsulent i menighedsplejen. Og der er det så blevet etableret en aftale over et par år, i første omgang i hvert fald, hvor jeg som en kvarttidsstilling står lidt i baggrunden og er med til at støtte de mange, mange projekter, vi har i menighedsplejen. Jeg skal ikke længere være formand, det bliver en ny præst, der bliver formand, men jeg skal stå lidt i baggrunden og støtte arbejdet. Det er en af opgaverne, jeg har masser af tanker om spændende rejser. Netop. Italien, Assisi for eksempel, og der er også mange andre rejsemål og muligheder. Så altså, det synes både min kone og jeg er spændende at stå for sådan nogen der. Og så har vi jo nogle fantastiske børnebørn, og nogle børn, der har store forventninger til bedsteforældrene. En af de ting, som jeg gerne vil arbejde for her nu, det er at arbejde for at modvirke ensomhed. Ensomhed er et kolossalt problem. Vi har sådan nogle fine facader, også her i Roskilde, men inde bag facaderne er der rigtig meget ensomhed. Og der synes jeg, at vi er nogle stykker, der skal sætte os sammen for at gøre en ekstra indsats. Der bliver gjort meget, men det kan blive endnu bedre for at modvirke ensomhed. Jeg vil gerne sige dig mange tak, fordi du ville medvirke, og jeg ønsker dig held og lykke i fremtiden, og jeg håber, vi mødes igen. Og så skal jeg lige afslutningsvis sige, at der er afskedsgudstjeneste her i Domkirken den 26. november kl. 10, og efterfølgende reception i Konventgården. Så vi siger tak for nu og på gensyn. Selv tak. Det har været en fornøjelse.